op i lums. Hej, i dag skal vi spille lort eller lavkage. Lukas han står mål, mig, Bertil og Marius, vi skyder. Og lad os se at komme i gang med det. Og lad os starte med at skyde. Til venstre er det lavkagen, og så min højre lort. Lige vent. Og han rammer linjen. Jeg ramte overlæggeren, men den gik ikke ind, så jeg er over i lorten, desværre. Bertil han scorer, så han skal over i lavkagen. Det lander bare langt væk fra. Nå, nu skal Marius til at skyde. Jeg håber, at jeg tager min skole igen. Marius han scorer, så han er også over i lavkagen. Så nu skal Bertil og Marius skyde en ekstra runde. Kan man se på det? Ja. Bertil røg i lorten, Bertil røg i lorten, men det var et godt skud. Ja, hvis Marius scorer, så vinder han. Og ikke lyt på ham derovre, okay? Og så hvis han ikke scorer, så tager Bertil Marius en runde til. Hvis han misser, eller hvis han scorer, så vinder han. Hvis han misser, skal Bertil og Marius tage igen. Han missede, de skal tage igen. De skal tage igen. Nu har Bertil en chance for at redde sig selv. Og vinde, hvad man vil kalde det. Gæt ned i kommentarerne, om han skyder, eller om han scorer eller misser. Ikke snyde. Og en like og subscribe, ja. spurgt fremad! Og ikke spurgt fremad, ja. Han skyder nu. Han missede, så hvis I gættede, han scorede. Det var ærgerligt. Husk at like og subscribe. Du misser. Vi går efter 5 likes på den her video. Han misser. Det er da ikke garanteret. Han missede, de skal tage endnu en runde. Er I klar? Ny runde! Og de skal tage igen. De tager igen. Tænk på, hvis de bliver ved for 10 gange mere. Det ville være kedeligt. Yep. Han scorede. Bertil scorede. Ham. Ja. Ham her. Han scorede. Han er Mbappé-fan, by the way. Skriv lige, hvis I kælder Mbappé. Kylian Mbappé. Skyder Marius. Han scorede også. De skal tage igen. Oh my god. Det er dig, som du siger. Du er det værste skud nogensinde. Nej, det er skruet. Den her gang skyder Bertil. Jeg snakker bare med dæk for bolden. Han scorede. Han er gammel. Marius missede. Bertil, han vandt. Han vinder nok. Hvis han scorer, så vinder han. Hvis han scorer, så vinder han. Ja, for helvede, hvor er han? Hvad skal du sende? Ham her. Hvis han scorer, så vinder han. Og hvis han misser, så skal de tage igen. Han scorer, han vandt lige det hele. Ærgerligt. Han bliver bare lige jagtet, men han vandt. Det var det for den video. Husk like og subscribe. Hvis I ikke like og subscriber, så finder jeg ud af, hvor I bor. Og hvis I vil komme og møde os, så bruger vi den også nede. Vi ses.